Nå Morten, jeg håber eddermame, at den nye skole kan lære dig meget mere, end den gamle skole gjorde. Ja, der skal jo ikke ret meget til, for du har jo ikke lært en skid indtil videre. Jeg fik da 12 i tysk. Ja, det var da vist også, fordi din lærer var grønlænder. Du har kørt forkert. Lav en uvending, når det er muligt. Far, der er en kat på vinduet. Bare rolig, jeg kan stadig se ud af sidespejlene. Så er vi her. Nu skal du huske din madpakke, ikke også? Jeg har smurt nogle lækre leverpostejsmadder. Hej Morten, jeg er din klasselærer. Men du kan altid kende mig som hende med de virkelig store bryster. Okay, Og jeg kan se, at det er din far, der hænger ud af vinduet. Vi skal da lige have et billede af første skoledag. Så, unger. Øjnene heroppe. Jeg tror lige, jeg ruller gardinerne for. Velkommen til privatskolen for børn med rige forældre. Jeg er jeres klasselærer, sammen med Arne, som kommer her. Hvad så der, møgunger? Vi supplerer hinanden ret godt, da Arne han er vild med naturen, og jeg er vild med alt andet end det. Jeg har taget en sommerfuglelarv med, som har forpuppet sig, og så kan vi følge, hvornår den bliver til en sommerfugl. Hjælp mig! Jeg har taget kondomer med. Ej, hvor er det spændende, Arne og Toppen. Er det egentlig rigtigt, at der engang er forsvundet 4 elever fra den her skole, som aldrig er blevet fundet igen? Nej. Hvor har du dog hørt sådan noget skørt fra? Altså, det står lige her i avisen, at det nu er blevet bekræftet, at 4 elever... Ja, det må høre til historietimerne. Nak om det. Altså, jeg har kigget skoleskemaet igennem for hele året, og vi har ikke historietimer. Og jeg har faktisk muligvis fundet en stavefejl i. Nu skal vi ikke spille tiden på mere sniksnak. Vi skal jo lære hinanden at kende, og det gør vi med et fælles frikvarter. Jo, Morten der, vil du se et trylletrik? Okay, det lyder vildt fedt. Timmy, du skal bare prop hovedet i toilettet! Hold da op, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal reagere. Psst, Morten, en af de 4 elever, som er forsvundet, var min storesøster. Og man siger, at det sidste, man hørte fra hende, var, at hun skreg ned fra bedellens kælder. Det lyder virkelig mystisk. Hvad tror du, der er sket? Jeg går ikke så meget op i det, for jeg har fået hendes værelse og alle hendes ting. Men rygterne siger, at der er en morder på skolen. Hej, mit navn er Lotte, og jeg har lavet min egen TikTok-dans. Og I må godt være med. Jeg tror ikke lige, det er noget for mig, det der TikTok. Højre arm frem, venstre arm tilbage, og hop! Hey unger, er der nogen, der vil prøve at puste i min blokfløjte? Held for at være den første, jeg kan spille Mester Jakob. Vogt dig min ord, Morten. Inden det her skoleår er omme, mangler vi sikkert en elev mere.